krop. Idéer blive til, Non-stop. få noget til at ske. Ved Your Space kan du for eksempel høre om musikkens vækslag kom, og giv dem dit shalom. Kast din krop i det lækre svømmevand, både manker. Undervandskoncert i Tanga. Hvis du lyster, så byg dit drømmehus, hammerplanker i en hus, en ordentlig hus. Strandhelt, dansesmølf, byggemand, fælf, rockstar, ghost, express yourself. Der er 1000 ting, og festivalen kender dine lyster. Festivalen giver alle lov Til at bruge kroppen. hvis du efter eventyret tørster. Har vi 1000 tilbud fuld af. Du er faktisk fuld af sjov. På rampe eller is, der kan du skate, indspille din musik og se på kunst eller kunst. Så rejs jer. Kom med og skab sammenhold og kærlighed. For vi vil gerne se din krop. idéer blive til, Non-stop. få noget til at ske lige nu. På Roskilde